What's up homies, og velkommen til min nye kanal, som hedder Spexycraft. Det er mig, der er Spexycraft, og det der om, det er Samuel. Også den nye kanal, Lego Sam med dem. Jeg laver det samme som på sidste kanal. Det bliver bare ikke til så meget på min kanal nu her, fordi at jeg har bare ikke tid til så meget. Altså, jeg laver højst en om dagen. Højst. Aller højst. I 20 minutter, for jeg synes bare ikke, jeg har tid til det. Sådan føler man det, når man er YouTuber, som jeg er. Men undskyld. Velkommen til min nye kanal. Som I kan se, så er jeg hjemme ved mig selv. Som jeg sagde, og jeg sidder bare og chiller en lille smule. Rykker lidt med kameraet, rykker lidt med kappen. Men jeg vil, altså på min nye kanal, der vil jeg lave flere ting. Flere ting. Så jeg vil bare sige god fornøjelse af min kanal. Bye bye.